så fik vi altså den første nattefrost, i hvert fald herovre vestpå, hvor jeg bor. Det er noget før, end vi plejer. Jeg kan fortælle, at sidste år, der såede jeg hvidløg den 12. oktober. Og jeg kan huske, det var vanvittigt godt vejr den dag. Det var 20 grader solskin, og jeg kunne kun arbejde i shorts og t-shirt den dag. Nattetemperaturen lå omkring 10 grader. Fuldstændig sindssygt, ikke også? Og så har vi, frost nu. Altså, det er det, der er sådan lidt spændende og finurligt. Det der med at hele tiden at prøve at arbejde rundt omkring vejret og få det til at lykkes alligevel, selvom vi ikke er herre over alt det her, der sker. Så, men hvidløgene, de mangler selvfølgelig stadigvæk at komme i jorden. Og så har jeg også lige et lille projekt, jeg lige skal vise dig inde i drivhuset, som ikke gik helt, som jeg har planlagt. Kan du huske, at jeg fortalte dig i den sidste video, jeg lavede herinde fra? Det allersidste, jeg sagde, det var, at nu håber jeg bare, eller nu er jeg rigtig spændt på at se, om det bare vælter op med tomatfrø i de her to bede her. Og hvad tror du, der bare er overalt i de her to bede her? Det er selvfølgelig tomatfrø. Jeg kunne også sagtens have gjort en anden teknik, som jeg kan selvfølgelig være klog at sige nu, at jeg kunne have lavet det, der hedder et falsk såbed først, inden at jeg såede. Jeg følte bare ikke, jeg havde tid til det, så jeg tog lidt en chance. Et falsk såbed, det går ud på, at man vander de nye anlagte bede, og så dækker du dem over med en ukrudtsdug, og så fremtvinger du egentlig, så fremtvinger du alle frø, der er i jordoverfladen til at spire. Altså alle ukrudtsfrø og det hele, og så kan du komme tilbage en uge, 14 dage senere, og så bare kørt en tur med ukrudtsbrænderen, og så bagefter så har du et fuldstændig rent bed, og din grøntsagsfrø har fået forspring i forhold til alle andre frø. Det gjorde jeg ikke. Jeg såede egentlig bare direkte, men det er vanvittigt. Altså, jeg kan prøve at vise dig det. Så min plan den er simpelthen nu, at de to bede, jeg viste dig, de skal han tur med ukrudtsbrænder, og så jeg den her Red Russian kål i. Red Russian kålen, den er meget hurtig voksende, og den er meget, meget kuldetolerant. Hvor man kan sige, jamen jeg havde sået spinaten i de to der, og der er sørme også kommet spinat op. Ingen tvivl om det. Problemet er bare lidt, at når jeg skal gå i gang med at høste spinaten, så foregår det med den her, hvis du kender den der Greens Cut Harvester, den her, som egentlig, det går egentlig ud på, at man bare høster et helt bed, og så gider jeg ikke at stå og have ukrudtsfrø, eller ukrudtsblade og tomatblade og alt muligt til at skulle stå og sortere fra. Fordi det er det, der sker, hvis jeg bare lader det vokse. Så bliver det halv ukrudt og halv spinat, og det gider jeg ikke at bøvle med nu. Jeg ved ikke, om du kan fornemme det, men her, der er så mange små tomatfrø. Det er et helt tæppe, der er af tomatfrø. Du kan se, spinaten den kommer egentlig også fint her. Men det kan jeg bare ikke bruge til noget, så længe der er alt muligt andet end spinat, der spirer herinde. Så ukrudtsbrænderen over de to bede her, og så i med noget kål. Og så er det ellers bare at håbe på, at de kan nå at vokse sådan rimelig, inden at det bliver alt for koldt, og dagen bliver alt for kort. De to bede her, det er jo her, hvor jeg såede kål, og det er faktisk rigtig, rigtig fint. Det skal siges, de to bede her, det var jo to nyanlagte bede, som jeg ikke har haft i produktion tidligere. Det her, det er egentlig bare, jeg har fået et godt lag af min egen kompost, så der ikke er noget ukrudt i. Og der kan du altså virkelig se, du kan fornemme det, det kan være svært at se, men der er ikke meget ukrudt. Det her, det er kålen. Der er virkelig, virkelig ikke meget at komme efter. Og som sagt, så har jeg jo sået 9 rækker her på de her bede her. Og det betyder altså også, at de dækker rimelig hurtigt af for lyset. Så alt, hvad der kommer ind imellem de her kålplanter, jamen, de får ikke en chance. Så det er jo det, der er lidt fedt, og det er også derfor, jeg vil have de her over plantet til med kål. 9 rækker hver bede. Og så er det bare at håbe på, at det hele det flasker sig.
så blev mine 160 tomatplanter makuleret i den her lille kompostkværn, som det jo er, og har virkelig fået noget rigtig fint tomatflis ud af det, eller hvad man skal kalde det. Jeg fandt ud af sidste år, at og det var nok noget, jeg inderst inde godt vidste, men ikke fik gjort noget ved det, det er jo de her tykke tomatstængler her, de tager jo rigtig lang tid om at blive nedbrudt. Og derfor så var det en kæmpe fordel, og eller det er en kæmpe fordel, hvis du kan få det fliset, eller hvis du kan få det kørt igennem kompostkværn, ligesom jeg gjorde. Fordi at så går nedbrydning bare super, super stærkt, og det her det er jo klar til at smide ud allerede til foråret, fordi det er simpelthen så omsat, kan man sige. Og det er med til at give en masse kvælstof til din kompost, som gør, at den kommer hurtigt op i temperatur. Så det er virkelig, virkelig godt, det her. Jamen, det fylder jo en brøkdel af, hvad det gør, når de bare er i deres almindelige størrelse.